God dag og rigtig hjertelig velkommen til det her. Det er Carsten Kramer med nok et map review fra vores farm. Min simulator 2019 mod contest 2019 bla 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 bla. Der er der gang, at der vil komme til This Is Island by Lancy Boy. Lancy Boy kender vi fra en del kort. Vi har allerede reviewed et kort, han har lavet til farm simulator 2019. Og der er så hans tilbud til, hvorfor han bare ligesom skal vinde i bedste kort. Så nu tager vi et kig på det, og så ser vi til at om det er en værdig vinder af vores lille konkurrence, som vi har gang i nu her. Bum bum. Sådan der. This Is Island. Det er et kort, der er bygget over forskellige steder på eller i Island eller i Irland, hvis man skulle være i tvivl. Mange af bygningerne, der vi ser på, de er, det er nogen, han selv har lavet. Så kæmpe respekt for det. Der skulle gerne være, der er noget med noget custom lightning engine. Der er nogle animerede objekter. Og så kan vi, så er der noget med noget custom soil texture, som er blevet lavet af en, der hedder Malfroy. Der ved jeg ikke lige helt præcis, hvad det er, men jeg tænker måske, det er sådan noget som det der græs og de blomster og sådan nogle ting, særligt, der står sådan rundt omkring. Det finder vi ud af. Det kan også være, at det er noget, det er jordejs. Der er hernede, der kan se, der er nogen, der har kørt med nogle hjulspor hernede. Det ser jo sådan set faktisk meget fedt ud. Vi har kørt meget på kryds og tværs. Det skal jeg helt ærligt. Vi sådan virkelig gerne vil have det trappet ned. Så er der noget med, at der er to farme. Der er en, hvor at vi har vores... Nu skal jeg lige se, hvor vi har vores køer og vores får. Og så er der en, hvor vi har vores grise og vores høns. Og så er der sandsynligvis også et eller andet sted, hvor der er plads til nogle heste. Der er to salgsområder her. Der er BGA, der er en savmølle, og så er der nok også en skov. Og så er der et dairy, eller altså mælkeprodukter, og ikke salgs. Så er der over 30 marker med en medium til, eller fra små til medium til large. Og de skulle gerne være scale correct. Og så der er missionerne, der er med, og der er også custom transport missions med. Okay, så super duper. Og der var ikke noget sådan noget hokus pokus, der var det, vi ligesom havde forventet os. Der er alle de FS-19 features, som vi ligesom forventer. Og vi starter ud lige her. Nummer der, det må vel i teorien være vores bundegård. Jeg er spændt på, om den åbner ind, eller om den åbner ud af. Den åbner ud af. Det er knap så hensigtsmæssigt. Så skal man holde ud på vejen, mens man åbner sine lover. Det er altid under mig en lille smule, men det giver måske mere mening, den her vej her. Og nogle gange, så kunne det måske også være fedt nok, hvis det kun var den ene side, der åbnede, og ikke den begge sider, når man skal nu med det. En overordentlig kæmpe stor køre ind i og parkere dine køretøjer er lavet. Eller garage, om man vil. Og så ved jeg ikke lige helt præcis, hvad derovre, men herinde, der bor Christoffer Sortskær. Herinde der bor Rebecca, og herovre der bor Gø, og herinde der bor Gorke. Og så skal vi lige finde ud af, hvor Susanne hun bor henad. Nej, og dem der ikke lige ved, hvad det er, jeg snakker om, så skal I så for at få set mit Mercuria Farms Let's Play. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så mener jeg faktisk også, at Mercuria Farms det er et Lancy Boy, eller så er det Oxygen David. Og de to er jo nogle super, super seje modder, bare sådan generelt. Desværre er det sådan, at... jeg har lavet mig fortælle, at Oxygen David, han har holdt op med at lave kort til Farming Simulator 2019. Det er lidt noget møg, men det er vist nok noget med, at han ikke rigtig prøver sig om at sidde og arbejde inde i deres engine, men det er sådan en helt anden side af sagen. Men endnu en kører ind i at parkere vores køretøj og garage. Super duper. Der er der sådan set meget cool ud indtil videre. Og mere kører ind i at parkere køretøjerne. Vi har også en sprayer, sådan en... Harpy Navigator 6000. Så er der en, der har kørt rundt lige herude omkring der, hvor jeg bor. Hvor de var ved at køre og... herbicides i en eller anden mark. Og så har vi også en Q. GMD 4411 græsslåmaskine. Mover, om man vil. Lidt, jeg ved ikke, hvad det er. Det er vores silosystem. Det er vores silosystem. Så op i her, plump, ned her, og så ud med... med stumperne herovre. Det er på en ny farm endnu en gang. Vi har også en... vi ser til, hvad det er for en af dem. Jeg tror, det er en...
pronto, vi har til at stå her. Pronto såmaskine fra HRS. 9 meter bred såmaskine. Super, super, super fed såmaskine. Det var en sej såmaskine at starte ud med at have. Hvis jeg skal være helt ærlig. Der er lidt smadret her, men ski nu med det. Der har vi også sjovt nok en John Deere. En 6230R John Deere. Der var en vægt til sådan en Schauber, en Schauber 1000 kilo, og så er der en pløv fra Agro Mesh. Der var en kultivator. Amazon kultivator. Det var fedt nok, hvis de virkede, fordi så skulle man ikke kunne have købt nogle nye nu. Endnu en kører ind i en og parkerer køretøjer ind herovre. Jeg tror desværre ikke rigtigt, at hverken sejlspæls eller sådan noget, det virker. Det kommer an på en test. Eller om det er sådan et sted, hvor man ligesom kunne købe noget. Det kunne være fedt, altså det er alligevel, hvis at de virkede. Så er der alligevel for en rum chat penge her bare i sejles. Det var ret lækkert. Det var sådan set meget cool, og vi har også en Acroliner. Det hedder det. Trailer, der er vi fuldstændig styr på. Så er der noget vandudput her, og det er, jeg ved ikke, hvad det er, vi kan hente i den der. Jeg kan ikke lige synligt. Og så skulle der gerne være en gasolintank. Lidt i tvivl er, om alle de her, de virker. Men det ser ud som om, at det er sådan vores hovedgård. Mange valg at finde ud af, hvor der vi rent faktisk sover henne. Det ved jeg ikke lige helt præcis. Det kan vi styr på hele garagen. Og altså, vi lige starte med at kigge på selve kortet. Hvor er vi henne lige nu? Hvor er vi henne lige nu? Vi er herovre. Vi har vejret mark nummer 45, 42, 44 og 43. Okay. Super fint. Der er vi i savværket. Vi har poppen. Yes. Super important place. The port. Vi har wood chips, og vi har biogas planet. Og vi har et spinery, og vi har waterfront sales, og vi har ballesal herover. Vi har the factory. Vi har the shop, der ligger godt nok langt væk. Herover der har vi vores cow pasture. Vores sheep pasture. Chicken pasture. Ja, over 30, der er faktisk 49, så det er måske nærmere 50, han skulle have skrevet på hans 51 marker. Han skulle have skrevet over 50 marker. Der er over 50 marker her, og de varierer jo så i størrelse, så hvis vi lige kigger under Crunchy, så kan vi få lov til at køre fertilizer på mark nummer 17. Den er 5,26, mark nummer 17. Mark nummer 17, den der, og den var 5,26 hektar. Der har vi ellers, så har vi harvesting mark nummer 36, den er 3,45, mark nummer 36. Det var herop. 3,65 hektar for den, og fertilized mark nummer 6, den er 0,8 hektar. Mark nummer 6. Det var det der. Og jeg tror mark nummer 4 er den største mark, der er her. Og den der, der var de der 5,26 hektar for den der, så den er nok lige lidt større. Der er vi nok over 6, og heroppe der er vi nok cirka 8 eller sådan noget. Og herover det synes som at man sådan kan komme til måske projekt, der kommer til at slå det hele sammen. Relativt stort forest ring område, og det synes som om, at hele det område, som at vi starter med at eje, det er hørt til et sted. Så hvis man ikke vil bo hernede, så er der lige for 5,3862 i penge dernede. Og ellers så ser det ud som om, at okay. Områderne er pænt peberet. Vi skal købe PGA-anlægget. Det koster 159.000 penge. Skoven koster 700. Den anden skov koster 231.000 penge. Jeg tror ikke, man kan købe alt det lysegrønne, der er herude ved siden. Så det hører nok ikke rigtig med. Det ser ud som om, der er sådan lige lidt kantagtige ting derude. Så det er sådan set fint nok. Der har vi vores hest.
Der har vi vores heste. Så høns og heste og grise. Hør. Mange bare finde ud af, hvor vi havde vores får henne. De var der. Så høns, grise, heste, får og kør. Super. Skal man så... ja, det må vi lige se til. Det kigger vi lige her ind under garagen. Så okay, så vi har ikke fundet alle køretøjerne, fordi vi har fundet det der, den har vi ikke fundet, den har vi heller ikke fundet, den har vi heller ikke fundet. Det er også en hætter. Det er vores majtasker. Vi har en hættervogn. Vi har vores cowpen, den har vi, og grisestand, den har vi, og vi har vores par siloer. Ekstra siloer, så vehicle shit. De her, det er jo sådan nogle, dem han selv har bygget. Vi har en vandstation, og vi har nogle flere water towers. Så det er en water tower, der står lige herhen ved siden af. Der er en, hvor vi også kan købe seeds i. Kan vi vide, om der også er en, hvor vi kan købe lime og sådan nogle ting. Så ellers så skal man købe sit lime et bestemt sted. Det finder man nok ud af, ellers så er det jo bare at hente et par stikke. Nå, men det her, det var jo sådan set den første. Så hvis vi nu lige kunne finde vores køretøjer. Sådan der, så er vi heroppe. Halløj, halløj. Goddag, goddag. Så kom vi lige udenfor garagen igen. Yes, yes. Så er vi oppe i grisestallen. Eller oppe i grisefarmen. Det er i hvert fald ud som om det er meget griseagtigt derinde. En luftballon. Det kan være, de lige skal overveje. Hvor fjernet det vand der er. Der er vand her helt langs på bygningen. Det har så har også inden for os. I hvert fald ikke et tørrelager, vi har herinde, hvis der render vand ind. Det giver noget fugt og noget andet, eller det aller værk. Flere træskuer. Flere skuer. Meget fed. Okay, endnu en gang en hel masse sejlspæls og en hel masse stropballer. Jeg tror også, at desværre, det er et døde objekt, som vi ikke rigtig kan samle op. Eller så er der rigtig mange strå og sejlspæls og alt muligt andet. Jeg tænker, at vi kan få gasolin på her. Og her der får vi slurry. Foder i til dyrene der. Open trigger. Vi kan købe dem, selvom at vi ikke ejer den her bondegård her endnu. Og foder i herover. Der kunne man have ekstra derinde. Yes, yes. Yes, yes. Er det så herovre manure? Det kommer op, det er det nok. Det er måske lidt langt væk fra selve stallen, men skid nu med det. Godt nok mange detaljer. Ja, der er sindssygt mange detaljer. Bare det, at man har lavet en vej op, og så har man lige lavet sådan en stedsætning her. Hele vejen hen, og den er ikke lige eller noget som helst, den bugter sig, ligesom en helt naturlig stensætning vil gøre. Jeg synes, at det er mega, mega, mega fedt. Jeg ved, om det så er herinde, at vi... Jeg er i tvivl om, hvor vi skal sove hen. Det har jeg ikke rigtig fundet ud af endnu. Og vi har lige et par enkelte blomkål og så en vandkande. Så hvis at høsten slår helt galt, så er den i hvert fald hjemme. Mads Ferguson. Traktor. 7719. Vores seeds indkøbssted. Not for drinking in water tank. Vores hætter og vores majtasker. Endnu en silo. Silo extension. Vi får tingene ud her. Det er mark nummer 18. Det vil jeg slet ikke få kigget på. Der er ikke ekstra afgrøder eller noget. Super duper. Det er fint, meget fint. Uh.
Og hvor var de havde vores Lizard pickup truck hen? Det var over i det her garage. Tror også nok, det er inde i det her hus, at vi sov. Åbner du en, eller åbner du ude? Du åbner en af. Nu er vi i Irland, så de kører garanteret i den forkerte side. Og de holder i hvert fald ikke. Du havde stoplinjer og alt muligt andet, så skal du også stoppe. Det er bare ikke, altså det er ikke fair, vi andre, vi skal køre efter reglerne, og så gør de ikke. Vi skal altså sådan nogle, der var en, der fortalte mig, at man kunne få sådan en bot, så man, hvis man kørte for stærkt, så ville man få en fartbøde, hvis man kørte ind over nogle områder, hvor man ikke må køre alt for hurtigt. Så det var en dårlig dag. Det synes jeg, det var ikke nogen. Men altså, man kunne også godt sige, at så skulle alle, de skulle altså også have, der er en bank herinde. Banken er derinde. Der er også telefonboks, hvis du skulle have helt vildt. Det er super fedt, at der stadigvæk den var lige der. Jeg ved ikke, om vi kommer. Vi kommer nok ikke helt til edge of the map, men det nærmer sig nok snart. Ja, det burde vi ikke, fordi vi er inde midt på kortet, så det ville være træls at være kommet til kanten af kortet nu. Ses. Så kommer vi op til shoppen, hvor vi kan købe og reparere vores køretøjer. Det var fint, det er sådan lige her i baggården herom. Har du ikke sådan en Mads Brevsen? Ja, det har jeg. Er den på... vi finder lige nogle papir. Er det nødvendigt? Måske en lille smule. Kan vi, hvis vi nu siger uden papir, så får du den for, så giver det 50. Du bliver nødt til at slippe de der 300.000. Hvis jeg nu får den uden papir, kan jeg så ikke få den for 75? Du bliver nødt til at slippe 300. 80. 300. Nå, ja. Sådan, så vi blev nødt til at købe den for 300. Right. Drejbænk. Sådan kan jeg finde ud af at bruge. Okay, det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 styks. De bliver til at brygge med vand. De har vandkamp. Det er derfor, der er vand over det hele. Det der. Nu har vi fundet ud af, hvorfor der er vand over det hele. Super duper. Endnu et skur. Altså, det, ja. Beliggenhed. Det kan godt være, at jeg lige skulle have sat nogle sider på derovre, så det ikke trak alt for meget. Er det den samme luftballon? Eller er det en ny en? Der er rimelig meget... Altså... Hvad var for kort... nu kan jeg ikke huske, hvad der var for et andet kort, vi kiggede på. Men... Altså... den æstetiske del af det er jo... betyder jo meget. Altså, jeg synes... Jeg kan godt lide, at vi har alle detaljerne her, men der er godt nok rodet her. Sådan rundt omkring. Sådan helt vildt. Så vil han ikke engang sælge den der for 80.000. Jeg synes godt nok, det var noget fede. Det var noget festen, nå. Nå, det kan han ikke være bekendt. Altså, du skal holde, når du har stoplinje. Jesus. Der knalder de bare lige ind foran os. Sådan der, så har vi vores kostal. De har også lige lidt mursten, de kan gå tyk i, hvis nu at de var gået hen og blevet ekstra sult, men der er rimelig stort område, de har til at gå og hygge sig på. Der er godt nok langt hernede til den her. Hvad skal vi så hælde vand i? Lidt i tvivl om den her ordning virker. Jeg håber ikke, den gør for noget også fuld af vand. Eller den her for den sags skyld, om man skal hælde noget i dem her, det kunne være meget fedt, hvis man skulle hælde græs eller hø i sådan en der.
tænker, der skal helst stå i her. Vi får slurry ud herover. Og her, der kan vi købe vores kør. Herover, der kan vi få fingrene i vores mælk. Jeg tænker, at ja. Det er meget åben stald. Vil jeg godt lige have lov til at sige. Jeg er lidt imponeret over, hvis køerne de ved, at de ikke skal gå ud på den her side her. Der er selvfølgelig sådan en dyrestopperist her, og der er også en dyrestopperist her. Men der er ikke nogen dyrestopperist. Herover er der så en hen for enden af den. Er der så ikke. Og i teorien så kan, og der er heller ikke nogen her, så i teorien så kan køerne stadigvæk godt slippe ud. Køerne kan godt slippe ud, fordi der er ikke nogen dyrestopperist, hverken på den ene eller den anden side. Der er heller ikke hegn. Super duper. Men der er hegn for derovre. Det kan også være, der er noget herinde, som der hører til køerne. Ah, jeg tror ikke, at det er meningen, at de skal den her vej forbi. Nu så om vi kan få gasolinas på her. Mere skrammel. Ej, er der sådan nogenlunde oprydeligt herovre? Jeg lige, hvad det er, en gasgrill. Jeg tror, det er en Dankukker. Det her er inden vi skal ind til, når vi skal til fest. Eller nej, det skal vi ikke, fordi de har jo drukket det hele. Og så sagde jeg, at de havde ryddet op, men de har stadigvæk noget skrammel til at stå udenfor. Okay. Det er dog, det var shoppen, så der har vi jo ligesom været. Godt så. Det er vores store kostallen. Så jeg gør nok, at jeg troede, at vi kunne slå mark nummer 8 og 7 sammen. Det tror jeg så bliver en kende besværligt, for der er nogen, der har sat en stendige op hele vejen igennem. Så det bliver vi nok nødt til at lade være med. Det var køerne. Jeg tænker, vi skal ned og kigge ned til havn. Jeg tænker, nu har vi været her og kigget på køerne, og det her op, det tror jeg er lidt det samme, som der er. Der havde vi vores lime. Der kan vi købe vores... der kan vi købe jeres kalk til jeres marker. Jeg tænker lidt det samme. Vi har kigget over ved grisene. Der var faktisk en lime station mere her, så jeg tænker, vi kører den her vej ned, og så kigger vi lige lidt på alt det, der er hernede i den her ende her. Vi skal over forbi over, besøge over ved poppen, og så kører vi den her vej ned langs med, så vi lige kommer ned og kigger ned ved havnen. Og så må det være det. Jeg plejer gerne at give de her, og hvis I rigtig godt kan lide det her forresten, så kan I jo vise det super, at vi lige smider videoen her et like. Hvis I er fuldstændig uenige i det, som jeg sidder og siger, så er I jo naturligvis som altid rigtig hjertelig velkommen til at lige smide et bitte kommentar omkring det. Og hvis I er spritten her til min kanal, så er rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I nyder det her gennemgang lige så meget, som at jeg nyder at sidde og lave det, fordi det er jo, jeg synes altid, det er vanvittigt fedt at sidde og kigge på en ny kort. Jeg har sådan lidt mere med korten, fordi at nu har vi godt nok mod contest, og jeg ved også godt, at der er en hel masse køretøj og sådan nogle ting. Så. Men hvad er det for noget? Ej, der, de har puttet vejbump på vejen. Det var da ikke særlig flint. Så kan vi klikke og køre. Ræs. Nå, jeg ved også godt, der er en hel masse køretøj og sådan nogle ting, så der er kommet med her til mod contest. Vi skal bare lige have et lille blik over, hvor vi er hernede. Vi er hernede, så vi skal lige en kende til høje. Bio-waste. Så kommer vi ned til biogasanlægget. Og der skal det droppes i, og der er en... Jeg bunker lige her. Og udsigt ned til... Ned til havnen. Det var lige før, at det var gået galt, og Carlsberg havde fået våde bukser.
kom og siger, at han ikke kan nogen skills, når han stopper midt i luften. Men det ser jo ud som alle mulige andre biogasanlæg, så det er jo sådan set fint nok. Som sagt, stopper vi vores stof i dernede. Vi får stof ud heroppe. Dig state ud. Der er så vi kan få gasolinas på. Der var en bunker mere, så der er to bunkers her. Og vi kan udnytte bygningerne her til også at have stof til at ligge og rode i dem. Og lige sådan en lille hemmelig skur herovre i hjørnet også. Yes. Og endnu et skur til ligesom at komme af med noget ting. Jeg ved ikke, om vi kan sælge, vi kan sandsynligvis sælge wood chips lige herovre i hjørnet. Men der har måske en lille bit smule snævert. Når man sådan tænker på, at vi skal ligge og rejse rundt. Fordi det bliver alligevel lige bøvlet nok. Og bakke til med en vogn. Man skal bakke ind derude fra, ellers så skal man... altså, det ved jeg ikke lige helt. Jeg skal lige... Sorry. Jeg skulle lige nys. Åh, Jesus. Sorry. Sorry. Jeg håber ikke, det var alt for højt. Det var biogasanlægget. Vi er klar igen. Vi er klar igen. Så kommer vi ned til havnen. Der er lige vejarbejde. Godt nok. Der er flere white bumps. Der var et potentielt salgspoint der. Alligevel godt få sig en lille racertur herinde. Det var havnen. I kan se det, I skulle se. Ja, jeg tror, jeg så det, jeg skulle se. Det så sådan set fint nok ud. Det var ikke så slemt. Savværket herinde, hvor vi kan sælge os logs for dem, der gerne vil logge. Og så har vi jo sjovt nok også lige over i nærheden af skoven, så kan vi lige tage et kig på, hvad der er for nogle træer, der står herinde. Og det synes jeg, det er sådan nogle rimelig fornuftige, okay, normale træer, der står herinde. Ikke alle de der mærkværdige nogen, og det synes jeg, det er her, den deler lidt, fordi der var noget med skoven, den var delt op i. Ej, det passer ikke helt, men mark. Der ser lidt spøjst ud, det skal vi lige over kigge på. Hvad skal vi lige overkigge på, hvad er det for noget råd? Fordi ejer man så kun den ene halvdel af mig. Det var en stor sten. Fordi den var alligevel delt op, så... Man kan selvfølgelig købe det der ene område og klippe græs på det eller lave det til en mark, og så kan man, når man har fået skrabet penge nok sammen, så kan man begynde at fælde alle de træer, der er her. Og så kan man købe den anden halvdel. Man køber den anden halvdel, og så har man lige pludselig to. Og man ville sandsynligvis kunne købe den ene del hernede i bunden hernede. For jeg tror, at hele det område her, det er bare mark nummer 51. Hvis jeg skal være helt ærlig, altså de to der, og der er en spøjs lille detalje. En spøjs lille detalje. Nå, vi skal have fundet vores... Vi skal have fundet lizarden igen. Og det er den, der holdt. Så har vi parkeret vores bil henne. Sådan. Det var savværket og skoven. Og skoven så sådan set faktisk meget fornuftigt ud. Det var ikke, fordi det var så slemt. Det kunne have været meget værd. Så kører vi. Det er også en fin farve, den har fået, den her lizard. Altid noget, at man også har fået sig en anden farve end den der visende hvide en der, som man altid får. Så skal vi i den her retning her. Vejen er sådan set meget cool. Kommer vi ned forbi... der er endnu en
pengeautomat. Hvad poppen? Hvor poppen den er lukket. Og de drikker Budweiser. Okay, jeg troede vi var i Irland. Jeg havde altså på fornemmelsen af, at de godt kunne finde at lave lidt flere øl. Det reagerede den ikke på, så det talte ikke. Hernede der har vi vores hønsegård. De er trods alt hegnet ind. Altså det var mere end hvad man kan sige om køerne. De går over, de kan komme ud her. De kan godt få lidt frisk luft. Det var da sådan set meget fint. Ellers så går de vel rundt herinde. Så foder af i den der. Spæt på hvor æggene de rent faktisk popper op henne. De popper nok op herude. Det her felt her. Så kunne man jo overveje at købe dem herind. De kunne bare herinde i stedet for at stå udenfor i regnvejr. Stadigvæk bruge de der buer der med hensyn til dem. Der var også mulighed for at parkere sin køretøj herinde. Og mere mark og mere en vandbeholder. Men det er jo ikke fordi hønsene de skal have ret meget vand jo. Jeg tror efterhånden også at vi har kigget i alle skuerne. For noget af den stil. Der er i hvert fald mange. Det er til hvert tilfælde mange. Man kan selvfølgelig også bare køre æggene derinde. Det bestemmer man selv. Det skal jeg ikke styre for. Det kan jeg selv lægge lige og kigge efter. Nå, vi skal op til Lizarden, og så skal vi ned og kigge ned langs med hegn. Ned langs med hav. Eller stranden har jeg. Eller. Kommer der flere? Njet. Det gør vi. Kommer vi ned til stranden lige om lidt? Den er lige hernede. Der er endnu en bankautomat. Og dem med høflig selvbetjening, men de forventer, at man lægger pengene. Der ser der meget fint ud. Vi får sådan en lille dypper. Sandslot. Og surfbræts. Så kan man lige sidde herude og få sig... Yes. Yes, yes. Og et kendt problem generelt bare over det hele. Brandvagten har ikke været så god til lige at komme forbi her, men det der data er sådan set meget cool. Og så solen lige bæret og alt muligt andet. Det er ret lækkert det her. Hvis jeg skal give det her kort her nogle stjerner eller sådan noget, og det plejer jeg jo meget gerne at gøre. Vi kan ikke krydre op. Synes jeg faktisk, at det her kort, jeg synes faktisk igen, det her kort her, det er rigtig flot. Der er mega mange detaljer. Og jeg ved, når det er Lanty Boy, at så virker det bare som, at bygningerne er flotte. Jeg synes, det er fedt, at han gider at sidde og lave sin egen og sådan nogle ting. Jeg synes, startpakken er rigtig fin i forhold til det, man får for det. Og nu har vi valgt det på New Farmer Mode, så det vil sige, at vi også har alle, altså vi har alle køretøjerne med. Vi har noget land til at starte med, og det synes jeg jo sådan set, det er meget cool. Jeg kan godt lide, der er en havn herover, og der er også noget herover, eller sådan en eller anden stil. Jeg vil ikke lige være over at kigge på. Men der skal også være noget til jer at lægge mærke til, opdage og sådan nogle ting. Så jeg vil lave aldrig nogen sådan 100% gennemgået map reviews, fordi der skal også være en lille overraskelse. Det er når I sådan ligesom kaster jer over kortet. Men overordnet set, så synes jeg faktisk, at det her kort her, det er super, super, super fedt. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide detaljerne, der er her. Det kan godt være, at jeg brokker mig en lille smule over, at der har alt rodet og sådan nogle ting til. Men det er jo med til at skabe en historie, som jeg også synes, der er interessant. Ugen i luften med det. Når det er sådan en til, så kan voksne mennesker få lidt at drikke, og børn kan få lidt at drikke, og hunden kan få lidt at drikke. Det var da meget cool, den der. Så skal man bare huske at trykke på den rigtige knap. Eller kommer der vand ud i dem alle sammen? Ja, pas, det ved jeg ikke. Perfect Wave Surfing. Jeg vidste ikke, at man surfede i så meget.
i Irland. Eller det ser ikke sådan helt irsk ud. Her der har de også masser af vandslange. Det er derfor, der er vand over det hele, og der er så vandpytte godt her. Nå, but anyways, stjerner til sådan et stykke kort her. Med udkig overhovedet til forfarmen og sådan nogle ting. Så, eller skal vi have udkig udad til stranden? Skal der udkig ud over stranden? Kortet her, jeg vil give det her kort her, jeg vil give det her kort her. Det vil jeg give, ligesom vi gav den, vi kiggede på den anden dag, da vi kiggede på Lopak. Så tror jeg, jeg giver det her kort her 4 stjerner. Lige så det. Mest af det på grund af detaljerne, på grund af, at det er... Det her, det er også et kort, der er til at overskue. Men det er umiddelbart, det er gigantisk stor. Det er ikke ligesom Pleasant Valley mappe, som der er gigastort, og vi har nogle af de andre kort også. Men jeg tænker, jeg giver 4 stjerner. Hvis I er dybt uenige i, at det skal have 4 stjerner, at det kun skal have 3 stjerner, eller det kun skal have, eller det skal have 5 stjerner, så er det nu, at I skal skrive en kommentar lige nedenunder. Og hvis I rigtig godt kunne lide det, I så i dag, så kan I vise det super, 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 super. Den vil jeg smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet andet til det, så at vi har siddet og foretaget os i dag, så er I naturligvis også rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Hvis I er sprit nye her til min kanal, så rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nydt det her map review, lige så meget som jeg har nydt at sidde og lave det. Så kan I jo vise det super nemt. Lige at huske at trykke på den der lille røde knap, og på at stramme ned på. Og hvis I trykker på klokken lige ved siden af, så er jeg også helt sikker på, at I får at vide næste gang, at der kommer en video fra min side af, med Farming Simulator, eller med Hunting, eller med Kingdoms Come Deliverance, eller med hvad ellers vi kan finde på her hos Carson Karma, fordi det er gaming. Bare generelt gaming, vil jeg godt kalde det. Og så indtil næste gang, kan I passe rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Carson Karma. Vi ses til meget mere Farming Simulator 2019.